Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Rieger. Her vil fat i en rigtig smart sko lave den her flotte dusede blå. Den har en lidt speciel design her, og den er ret nem lige at komme i. Der sidder nemlig en elastik her i siden, så det er bare at trække den på. Når man har den på, er der jo lidt åbning her. Plus der er udskæringer nede ved foden, så det er altså en ret luftig sko. Den rummer godt i bredden, og indeni er der sådan en dejlig blød, tyk skinsål, som formes efter foden, når man går. God fast hælkappe, og så har den de her bløde, stødabsorberende såler. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.